typisk sige, at jeg har plus på pengetransporteren. Den kører umiddelbart min retning. Vi kører mod leasingselskabet op ved Winewood. Lima 10. 10, kom. Bravo 10, du skift. Og Bravo 10, 20, kom. Lima 10, skift. Og TPT, altså det er bare Foxtrot 10, 24, skift. Og ja. TPT er fortsat plus og på pengetransporteren. Vi bliver beskudt for en bil lidt længere bag pengetransporteren. Hold til den anden 30 skift. Efter det svin. Og TPT, jeg er eftersat, at bilen der er skudt. Prøv 10, 25, skift. TPT, samme mening. Prøv 10, 45, skift. Og PT, han har spiket. Og PT, bilen er begyndt at røge. Han kunne muligvis snart død. Jeg kunne dog bruge noget ekspertrol dernede. Prøv at T5 til skift. Han brager T25, det er dig hurtigst muligt. Hvor kører du hen? Brav T9 til skift. Han har fået lykke, han stopper op nu. Jeg frakker ham til motorvejen. Prøv at T14 skift. Prøv T14, det er motoret. I klar den. Resterende patruljer, så der ikke er ved pengetransporteren, de responderer på 25. Fuck, der er 10. skift. Og Lima Tango 26 hastemelding. Der holder en hvid shaft, og vær klar på eventuel pickup. Jeg affyrer varselsskud. Lima Tango. Bravo til 25 situationsmelding for dig. Bravo til 9 til skift. Og vi fortsætter stadig eftertællelsen på nogle togskinder. Åbenbart så prøver han at komme væk fra havnen. Bravo til 25 skift. Kan nok lige få ringen og stoppe med tog. Hvis I vil sige, at jeg rykker på panikknap. Brug med til 12 skift. Ja. Hold da kæft. Og PT er for ligget. Bravo til 25 skift. Kører jeg ikke videre derfra, sådan syv. Petit, de sidder to køretøjet. Prøv at tilfælde, om det er skift. Ud af bilen. Ud af bilen. Hold bare til 25, op til lokationen. Mike 10, 40, skift. Ud af bilen. Mike 10, 40, vi har styr på situationen hernede. Fem betjente har omringet de to i køretøjet. Faktor 10, til skift. Faktor 10, 20. God melding. Du er for 40. Okay, de er. Bare at sige, at skift. Hvis skal der mærke, at du er klokken 21.25, der er du også sigtet anholdt for at prøve ligesom at skyde mod os. Stikke af for os. Jeg beskyder sig af det her. Det bliver ret sådan, okay. Jeg har sgu da ikke så godt, mand. Det ved jeg ikke, det er dig, vi står der på lige nu. Ja, vi tager lige på stationen, så finder vi lige, hvad der er ude af hele. 02 skift. Han har nok lidt det smerter efter, når morfin den gang går over, når den gang er ude af blod den gang. Ja. Men der har han så fået en pok smertestillende. Jeg tror ikke engang, at I har noget smertestillende på stationen, hvis han nu skulle have det engang. Ja, ja, selvfølgelig. Da jeg klager over smerter, så må jeg lige give ham en eller to. Hvis det er, så hvis du gerne lige vil føre nogle ord med ham eller andet, så kan du bare gå ind til ham. Han er vågen. Det gør. Det må vi bare være sat. Det er for satan. Skulle du have noget heft? Det er noget, du har givet mig her, mand. Det kan godt være, at det ikke lige er helt. Der går ikke ud af blodet endnu. Yes, yes. Nå, men vi skal op og gå. Du skal op og af som 25 måneder. Du er været sigtet. Forsvar og straffelov. Bare kom med. Fuck, mand. Var du bag ved mig, eller hvad? Ja, du er foran dig. Du står og holder døren på dig. Du vil også sigte forsvarsfærdsel over. Hello, gift, man. Det er fucking spøgelser, det her, man. Det er sgu da for sådan en fin vogn, jeg har fået jer her, man. Ja, det er en fin Mercedes. Jeg havde nu foretrækket at køre Voldbrun. Ja, det er også en fin bil. Hold da, gift. Ja, det er klar. Kom ikke at sige, du kender nogen af fucking. Vi er aktive patrulje igen. Lima til skift. PT, rum i røven. Og PT, jeg assisterer med det samme. Mike 102 skift. Og PT, jeg assisterer også lige med T-skift. Og PT, jeg er ikke kørende om mig op til fængslet. Jeg har en anholdt med. Prøv at give mig til skift. Hvorfor bakker vi? Og 19, du kører bare længere tilbage med ham der. Bare et lidt længere på vejen, tak. Prøv at snæse igennem der.
Det er virkelig. Åh, men for helvede, man. Hold nu kæft, man. Og petit, vi kommer ud til porten nu. Og petit, hvad man skal skifte. Der er fri fra porten, du kommer bare ud. Og petit, du skifte. Og Romeo, Jon, Hugh Bendis er snifler, og hvis de begynder at blive vinde for os, så er vi nødt til at bruge vold mod dem. De skal ikke ind ad den port. Romeo, Tito, skift. Robert, team med tilføjelse. Vær klar med taseren. Det kan være livsnødvendigt. Ja, men TPT, nu holder de foran porten igen. Prøv 10, 51 skifter. Det går der lidt. Plus op. Hvis vi siger, porten forbliver låst. Romeo, sig du skift. TPT, vi pakker sammen herfra. Husk at tjekke jeres køretøjer, der sidder muligvis mennesker ind i dem. Romeo, sig du skift. Romeo, 10-50, er du okay? Og Romeo, 10-20, det er plus. Jeg har lige fået en isbrud på, så jeg holder lige en pause hurtigt, når jeg kommer ned til mission, hvor lige får sundet mig dernede. Romeo, 10-50, skift. TPC, der er kamp inde midt på. Og der er våben. Og vi har betjent det noget.